Frederik Nissen, du må lade dig udskifte efter 12 minutter spil, hvor Niels Friis Rasmussen kommer ind. Hvad sker i den situation, hvor du må ud? Ja, men der er et indkast, Brøndshøj har et indkast over i deres venstre side, og så går vi i dobbeltpres, Kok og mig. Og vi hopper så alle tre op i duellen, og jeg lander så og kan mærke på hovedet, at det går ondt. Hvor jeg så kan se blod på min hånd, så går jeg så ud og bliver tjekket af vores fys, og hun siger så, at såret er rimelig dybt, og det er rimelig langt, så det er nok en god idé, at jeg bliver lavet skiftet ud. Så jeg kan ikke selv vurdere situationen, fordi det gør faktisk ikke særlig ondt i starten. Det første, da jeg kom ud og sidder, at jeg kan mærke smerte i såret, men jeg kunne ikke selv tage beslutningen, så det gjorde de for mig. Jeg kunne selvfølgelig gerne spille videre, men jeg kunne selvfølgelig godt se logikken i, at jeg lader mig skifte ud, da det skulle være. Og det er sådan en dyb flamme i hovedbunden, du har. Hvordan efterfølgende, når du kommer ud og sidder på bænken, hvordan får du det så? Ja, jeg får det lidt skidt og lidt svimmel, og jeg ved ikke, om jeg har hjernerystelse, men hvis jeg syder her i pausen, måske nogle sting, så jeg har det egentlig okay, men jeg kan selvfølgelig godt mærke lidt svimmel og lidt snud i hovedet og sådan lidt, men jeg har det okay.